tid til det mest sindssyge forhindringsløb nogensinde vist på tv. I dag kaster 24 modige macho-mænd sig ud i vilde stunts og dramatiske dukkerter for at overvinde hinanden og deres egne grænser. Kun med hurtighed, held og en ordentlig spand humor vil de klare sig hele vejen til den storslåede finale. Wipeout-zonen. Se hvem der skvatter i vandet og hvem der flyver mod sejren. I Wipeout. Velkommen til de saftige bøffers hjemland Argentina, hvor det i dag er skandinaviske bøffer, der skal grilles her på klodens vildeste og mest rablende forhindringsbane. Igennem 3 sydende hits skal 8 danske, svenske og norske machomænd koges ned til bare én fra hver nation, der i nattens store finale i Wipeout-zonen skal kæmpe om æren og 50.000 kroner. Og lad det være sagt med det samme. Det her, det er nok ikke lige noget for sarte sjæle eller folk uden humor. Før vi slipper testosteronen løs for alvor, så lad os lige snuse lidt til den danske mandehørm, der om lidt vil indhylde kvalifikationsrunden. Et par ord fra Wipeouts egne supermænd. Tak for det, Thomas. Vi glæder os utrolig meget til at se, hvordan vores deltagere de skal fyre et monster af nede på Wipeout-banen. Og i dag der er det jo machofyrenes tur. Vi har blandt andet Danmarks bedste overkrop med. Det var spændende at se, om han er lige så god til at score en god tid, som han er til at score damer. Så har vi altså også manden med Danmarks fineste dunk. Og det bliver spændende at se, om han dukker op, eller han stadig sidder inde på en lille snusket bodega i Buenos Aires. Men Thomas, fortæl os lige først. Hvad venter der vores machofyre? Det første, der venter de seje drenge, er kvalifikationsrunden, der i denne uge frister med disse 4 forhindringer. Hen over snubleskiverne, forbi boksevæggen, via de store røde kugler, ud på en sidste svingtur, op på platformen her. De 4 hurtigste fra hvert land går videre til næste heat, og resten af gutterne, de må slukøret luske tilbage til træningslokalet. Christian, hvad er det, der gør lige præcis dig til en rigtig machomand? Det, der gør mig til en rigtig machomand, det er helt klart til big balls. Du er jo for nylig blevet kåret til Danmarks bedste overkrop. Hvad kan du bruge den til hernede? Jamen, jeg skal ud på den her bane for at bevise, at den kan bare se godt ud. DK's bedste overkrop, a.k.a. Mr. Wipeout 2009. Here I come! Det er vel snarest Danmarks mindste overkrop, Christian, han har her. Altså, han har jo en krop som en dreng på 9. Løbe, det kan han da heller ikke. Kom så, lille dreng, ud. Det var ikke langt, du kom der. Nå, kan man svømme, når man er 9 år? Det er spørgsmålet. Så er det altså hen på boksevæggen forbi den stiplede linje. Må den fine overkrop kan holde til et par slag? Tror du, han klarer det forbi boksevæggen? Altså, han hopper ikke med vilje. Og det er sandsynligvis, fordi hans hud den er så tynd og fin, at han simpelthen ikke kan klare det. Jeg ser, hvordan det kommer til at gå på de store røde kugler for vores lille... Ja, altid godt med kampråb, når det kører helt skidt. Bongo, bongo. Nå, det var godt, at overkroppen blev vasket. Tiden går altså for vores mini-mi. Nu skal han op ad trapperne og ud på sidste forhindring. Den store røde bold. Jeg har en Playmobil-mand derhjemme, der har mere sixpack end ham der. Til gengæld har jeg en Playmobil-mand, der har lige så grimme ben, som han har. Jeg har en Playmobil-mand med fuldstændig samme frisyr, for det ikke skal være løgn. Sådan der, det er godt gået. Pas nu på den der lille skat. Yes! 2 minutter og 30 sekunder, det er fantastisk, det er en god tid. Pas nu på den store rødkugle, din idiot. Pas nu på. Ej, overkrop. Sådan der, Danmarks bedste overkrop, men til gengæld også Danmarks mindste IQ. Tillykke. Flot ser den ud overkroppen, men hvordan havde den det derude? Jamen, det må tiden vise, om den havde det for travlt med at se godt ud. Jeg er fri på kødmarkedet. I kan se mig i aktionen nu på banen, piger. Så får I jo den tilfredsstillelse, I skal have. Og hvorfor tager I ikke og griber knoglen og ringer til mig? Jeg er klar. Hi, everybody! Hvad så, piger? Er I klar til at se mig i aktion? Ja! Prøv at se, det der, det er jo som man løber, når man har sådan en flot dunk. Jamen altså, det er generelt en dyr dreng, vi har. Tatoveringer og den der lille mave. Prøv lige at se. Han kører altså nærmest doggy-style på de der snubleskiver. Det er charmtrold. Det der, det er elskov med tilløb. Du sådan har for Holm aldrig fået den før, skulle jeg til at sige.
Det er en rigtig, rigtig flot mand. Jeg kan også fortælle, at den er ikke billig at få sådan en dunk der. Jeg har jo noget lignende, og det er vi er over 1 million allerede der. Tror du det? Det kan jeg da love dig for, du. Kom så, du tror på det. Han er ikke bange. Det var flot, for altså en flot fyr, der stiller sig sådan der med benene. Prøv at lægge mærke til, nu bliver han rigtig, rigtig beskidt. Den er altså stejler, man lige regner med. Men prøv at se flot hop her. Kom så. Yes, sir. Yes, sir. Og yes, sir. Jeg ved ikke, om han måske kan bruge det der til noget, når han kommer hjem. Og så piger, prøv at se mig. Kan I se her? Altså, det er lidt svært at stille de der 4 kugler op ude foran et diskotek i Randers. Og det er derfor, I skal tage knoglen rigtigt her. Men god stil i det hoppet, altså. Det er da rigtig fin stil i hoppet. Jeg synes, han er rigtig fin, og han synker ikke til bunds. Han flyder ovenpå. 5:32, det er vel den tid, det tager at score på Crazy Daisy i Randers. Om han skal videre til andet heat eller hjem på date, det vil tiden vise. Hils på Daisy! Hej Jesper, velkommen tilbage. Tak. Så fik du da bevist over for pigerne, at du er en mand, der både kan håndtere medgang og modgang. Hvad mener du selv? Helt sikkert. Jeg synes, det er klart bra. Er der noget, du vil sige til de piger, der eventuelt sidder derude og kigger på nu? Jeg vil også sige til alle piger, der sidder og ser på mig, håber da, I er meget interesseret i at se mig i aktion en gang mere. De 8 svenske og 8 norske machomænd har også været i aktion. Lad os høre, hvad de har at sige til det. Hvad er det, der gør dig til en rigtig macho-mand? Mig til en macho-mand, det vil helt klart være min store mindreværdskomplekser og min mangel på forståelse for kvinder generelt. Wiper, klar til det. Som gammel motocrosskører kan I forvente sig fuld fart, ingen jern, hoved mistet og ned på røven og falde og bløde, så rejser jeg mig alligevel. Glæder til masser af action. Whiteboard motocross style! Woo! Så har vi fået sendt vores skøf afsted, racerkøren og neandertalmanden Christian. Hold da ferie, det gik altså meget godt, det her, skulle jeg lige hilse at sige. Jørgen, så kan jeg godt lide vores neandertaler her. Ja, han ser godt ud, mand. Han fandme ligger, han er. Prøv at se det hår der. Over en i løgne. Det kan umuligt have føles rart, det der. Det er jo den snusen for 20 år siden, faktisk. Håret sidder, ja, skægstube, ja. flad mause. Ja. Nå, nu kommer vi til de røde kugler, og der vil jeg sige, motocross, det kan altså godt være en styrke her. Sådan der. Prøv at se, nu kommer han op af vandet, og lurer mig, om ikke håret stadig sidder fuldstændig bueno, mand. Jeg siger, han klarer den. 2 minutter og 12. Det er altså en god tid. Og der er mange hurtige fyre i dag, så vi må se, om det er nok. Men flot gået, mest imponeret er nok over fyrens hår. Det må jeg sige, altså. Hej. Hej, og velkommen tilbage. Tak. Sådan set gennem en macho-mands briller. Hvordan var præstationen så? Indtil det kommer på fjernsynet, så er det fint nok. Og derfrem, så må jeg jo bare flytte og få et nyt nummer. Det går ikke, det her. Mit navn det er Brian Nielsen. Jeg er gladiator i Kalme Maximus. Jeg vil bruge min styrke, min smidighed og min hurtighed i dag. Maximus victory! Jeg er i chok. Fuldstændig. Det er jo en voksen mand, det der. Det ved du godt, ikke? Og så sagde han smidighed. Jeg prøver lige at se en stilling der. Hvor er det lækkert, mand. Så skal vi ind til boksevæggen, og det er jo altså som sagt forbi den stippede linje, og det klarer vores gladiator desværre ikke. Prøv at har han kjole på? Skal vi kende ham? Hvad er det for noget tøj, han har på? Det er Boximus. Sådan ser det altså ud, når man slår smut med en rollespiller, mine damer og herrer. Nu er det altså om at gribe fat i den store røde kugle her, så kan vi faktisk få en rigtig, rigtig flot tid af vores lille Maximus gladiator-trold her. Sådan skal det gå! Victory! Kom så.
Det var altså godt gået. Det er ikke så dumt, nu skal du her. Og der er noget at juble over, fordi en tid, der hedder 1 minut og 43 sekunder, det er helt perfekt. Han ligger i toppen nu. Det er faktisk kun boksevæggen, hvor han ikke er super skarp. Den bruger man jo heller ikke i rollespil. Det er iskudsdaler. Så er der lort, mand! Pis! Rolig nu, gladiator. Hvordan synes du, det var derude? Der har været lort, mand. I faldt lidt imod der alt for mange gange. De var sgu rimelig sure, de der boksehandsker der. Sådan der, det er altså vores svenske og norske kompis, kan man sige. Holy God! Hvorfor har han den der fjollede hat på hovedet? Det er en tevarmer. Ja. Der er kartoffelavleren med det gule pandebånd, Zacharias fra Sverige.